Jeg vil bevise forskriften for tangentplanens ligning. Hvis vi har en funktion f af to variable og et punkt p på grafen for f, så vil tangentplanen i punktet p til grafen for f have ligningen z er lig med p gange x minus x0 plus q gange y minus y0 plus z0, hvor p er den partielt afledede med hensyn til x i punktet, og q er den partielt afledede med hensyn til y i punktet. Og z0 det er funktionsværdien i punktet. Beviset falder i to dele. Først vil jeg bare vise planens ligning, og bagefter tangentplanens ligning. Så vi betragter en vilkårlig plan, der ikke er parallel med z-aksen, og den skulle angiveligt have denne her ligning, hvor x0, y0, z0 er et punkt i planen, p er hældningen af en linje, der ligger i planen og er parallel med xz-planen, og q er hældningen af en linje, der ligger i planen og er parallel med yz-planen. Og da denne her plan ikke er parallel med z-aksen, altså ikke lodret, så findes der netop to linjer i planen, der er parallelle med henholdsvis den ene koordinatplan og den anden koordinatplan. Den ene linje, den der er parallel med xz-planen, det er den, der ligger her og hedder L. Den, der er parallel med yz-planen, hedder M og ligger herover. Vi prøver at huske den her figur, og vi går videre til næste side. Så linjen L, den var altså parallel med xz-planen, og vi kalder dens hældning for P. Linjen M, den var parallel med yz-planen, og vi kalder dens hældning for Q. Og vi vælger de to linjer, så de skærer hinanden i punktet x0, y0, z0. Linjen M, det er en parallelforskydning. M-mærke, undskyld. Så en parallelforskydning af linjen M langs med linjen L. Og den har derfor samme hældning som M. Vi har ikke vippet den nogen steder hen, vi har bare parallelforskudt den langs L. Vi ser, at M-mærke overstryger planen. Og planen er derfor defineret af de her linjer L og M. Man kan forestille sig, at vi trækker linjen M langs linjen L. Hvis vi havde noget maling på den linje, så ville vi farve planen. Vi kan forskyde den hen til et eller andet vilkårligt punkt x, y, z. Nu er vi interesseret i at finde ændringen i z-værdi fra vores faste punkt x0, y0, z0 og op til x, y, z. Og vi kigger først i x-aksens retning, og dernæst i y-aksens retning, og lægger de to ændringer i z-værdien sammen. Så vi har altså sådan to trekanter, vi kan betragte. Linjen L, den havde jo hældningen P, og vi bevæger os fra x0 hen til en vilkårlig x-værdi på x-aksen, og så bevæger vi os et ukendt stykke op. Tilsvarende med linjen M-mærke, der starter vi henne i y0, og så bevæger vi os hen til y, og så et ukendt stykke op. Lad os prøve at udtrykke det. I x-aksens retning, der bevæger vi os lodret med det stykke, vi har kaldt delta z1. Og den lodrette stykke, det kan vi beregne som linjens hældning ganget med det stykke, som vi bevæger os ud af x-aksen, som var x minus x0. I y-aksens retning, der bevæger vi os også et lodret stykke op. Vi kan bruge hældningen for m og gange med det stykke, vi bevæger os langs y-aksen, som er y minus y0. Så den samlede bevægelse opad, det er altså delta z1 plus delta z2, som er p gange x minus x0 plus q gange y minus y0.
Men det her delta z, det kan vi jo også beregne som z-koordinaterne trukket fra hinanden, altså z minus z0. Så det her z0, det kan vi lige lægge til på begge sider af ligningen, så vi får z isoleret. Så vi har altså at z, det er p gange x minus x0, plus q gange y minus y0, plus z0. Og her har vi altså planens ligning, hvor p og q var hældninger af linjer i planen, der var parallelle med de lodrette koordinatplaner, og x0, y0, z0, det var et punkt, der lå i planen. Nu går vi så til anden del, tangentplanens ligning. Vi har nu en funktion f af to variable, og vi vil vise, at tangentplanen i punktet x0, y0, z0 er givet på den form her, hvor p er den partielt afledet med hensyn til x i punktet, q er den partielt afledet med hensyn til y i punktet, og z0 det er funktionsværdien i punktet. Så vi antager altså, at det her punkt x0, y0, z0 det ligger på grafen for f. Ellers kan vi slet ikke tale om en tangentplan i punktet. Det vil sige, at z-koordinaten det er det samme som funktionsværdien i punktet. Vi kigger på tangentplanen og grafen for f, og så har vi to snitkurver. En, der går i x-aksens retning, det må være den, der ligger her. Og en, der går i y-aksens retning. Det er den, der ligger herover, forløber langs y-aksen. Og det er de to snitkurver, der går gennem vores faste punkt x0, y0, z0, der ligger herinde. De snitkurver har selvfølgelig nogle tangenter. Og tangenten til snitkurven i x-aksens retning, det var den linje, vi før omtalte som L. Den, der var parallel med xz-planen. Så altså denne her. Og hældningen af tangenten til snitkurven i punktet i x-aksens retning, den kan vi beregne. Det er den partielt afledet med hensyn til x. Men hældningen af L, det var det, vi før kaldte for P. Så den partielt afledet med hensyn til x er altså det samme som P. Tangenten til snitkurven i y-aksens retning, det er den, vi har liggende her, og det var den linje, vi før kaldte for M. Den, der lå i planen og var parallel med YZ-koordinatplanen. M eller M-mærke. Hældningen af tangenten til snitkurven i vores punkt i y-aksens retning, det er jo bare den partielt afledet med hensyn til y. Men hældningen af M, det var det, vi før kaldte for Q. Så den partielt afledet med hensyn til y, det svarer altså til Q. Og dermed har vi bevist ligningen for tangentplanens ligning.